kan han nok, fordi vi har vi er gået tilbage. Ved man, at det egentlig har problemer med at holde maden i sig, og ikke har styr på kosten som sådan. Jeg tænker på det der anoreksi, dem der, der skal være så tynde, så tynde. Det er et ung menneske, det ikke har godt med sig selv, og ja. Så tænker jeg på tynde piger. Hvad er på tynde piger, ja. Der spiser og spiser, så nogle af de kaster, de går ud og brækker det op bagefter. Så tænker jeg angst. Ja. Og tynde mennesker, som ikke har noget frihed. Piger, der giver udtryk for deres mangel på et eller andet, som udmønter sig i en spiseforstyrrelse. På enten måde, der er meget tynde eller meget tykke. Det har jeg gået, ja, for mange år siden. Okay. Jeg har haft det. Flere, faktisk. Kom de i behandling, eller? Ja. Okay. Og de har det helt fint nu? Den ene har, ja. Den anden har det ikke godt. Nej, ikke lige nu. Ja. Er de behandlet? Langt ude. Ja, okay. Ikke som person. Ikke som. Ved du, om de er i behandling? Det er de, ja. Okay. Efter alle de der fotomodeller, som der skal være så tynde. Mm. Jeg tror, det har navn med medier at gøre, og man vil lave op til så mange fordomme, og jamen, det er selvværd og mobning og alt sådan nogle negative ting. Jamen, det er, som jeg lige nævnte, medierne også. Det kan også være opvæksten, men psyken kan også spille meget med sig. Selvom man kommer fra et hjem med klaver, så kan man sagtens få spiseforstyrret. Det er en psykisk sygdom. Det er ikke noget, man bare får, fordi man gerne vil ligne et eller andet. Hvor det har noget at gøre med selvværd og selvopfattelse. Pigerne ser sig selv tykke, selvom de ikke er det. Og måske har det noget at gøre med at passe ind i en gruppe, hvor der er tynde, flotte piger. Det er jo mange gange også psykisk problemet der. Det er så større krav. Spiseforstyrrelse. Det er jo fordi alle folk skal være slanke. Fordi udseende, det tæller så meget. Altså det udseende. Du har ikke været tyk. Jeg ved ikke, noget med vægten også. Ja. Altså de vil ikke se tyk ud. Ja. Vi vil bare have noget væk, når vi er sporty. Men det kan så komme. Vi kan så blive for. Det er meget forskelligt. Jeg tror, det er noget psykisk. Og det kan enten være muligvis dårlig opdragelse, eller måske også noget, der er sket i barndommen, som ikke har noget at gøre med opdragelse. Men jeg tror, der er mange forskellige grunde, så du kan ikke bare sige, det er derfor. Ja. Så. Ja. Bestyrelse. Flere piger, tror jeg. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Jeg går ud fra det fleste piger. Mere end piger. Over 90% af dem, det er piger. Så det burde jo være lige med. Jeg tror faktisk, der er flest piger, der spiser styr. Altså, hvordan? Indflydelse på, altså, når de får det, eller når de under får hjælp? Det. Under hjælp, ikke? Når de får det? Nej, tror jeg. Så ikke, altså hvis de, tror du, de ja, det har, de har de jo, det har de jo, fordi okay, altså hvis du nu spiser, ikke, og du siger, tager en bid, og så nej, så gider jeg ikke mere. Altså, så det er fint nok. Ja, forældre siger det så, nå okay, så skal du have et eller andet jo. Altså de lærer jo være med at sådan, jamen, altså mine forældre, de siger jo, at de går ikke ud til nettet og siger, nu skal du kaste op. Nej, men de siger jo, altså hvis jeg nu spiser noget, og ikke gider have det, og ikke spiser en skid af det, så tænker mine forældre jo, hvad fanden laver du? Du skal jo æde. Ja. Altså, men det men tror jeg, de har ikke indflydelse på. Det er ikke deres skyld, jeg gør det. At jeg... Ja, videre. Så
tror jeg, at I kan have nogen indflydelse på, at det kommer til at. Nej, det tror jeg ikke, fordi det er godt at, når man har spiseforstyrrelse, så er det godt at træne, for at man tager jo meget på sine muskler, så i og med, at man ikke får næring, men det er klart, at man skal have professionel hjælp med læge og sådan noget for at komme op og få nogle muskler og det igen. Så det er klart, at hvis vi har nogen herude, så holder vi selvfølgelig øje med dem og kontakter også deres læge. Så vi er sikre på, at de må træne, fordi mange vil jo gerne stå på løberen og brænde fedt af, så de ikke har noget i flere timer. Det slår vi hårdt ned på. Vi skal have styr på kosten, og vi skal have trænet i maskinerne, så de får nogle muskler. De skal ikke stå og brænde alle deres kalorier og alt det på løb, når de er så tynde, som de er. Sker det tit, at der kommer nogen anorektiske herinde? Nej, meget sjældent, synes jeg. Meget sjældent. Vi har et par stykker der, som jeg har kontakt til deres læge, hvor vi arbejder sammen i samarbejde med medlemmet også selvfølgelig, for de gerne vil ud af det. Så jeg synes, at det fungerer fornuftigt.